YouTube, Oliver og Anders igen. Yep. Her. Vi vil nu vise jer nogle glitches inde i terminal. Yep. I skal bare bruge den samme klasse som før. Så. Okay, det første, det er, I skal lige herop. Det sted her vil være rigtig godt inde i Search and Destroy, hvis I nu vil for eksempel beskytte bombested B. Altså, går herned, hopper, står lige foran dem, hopper på dem her, og så hopper I lige med samme hov. Så, og så går I ud på den her, lige så stille, og så her, og så gør I bare det samme. Så, og så kan I beskytte bombested B, Search and Destroy, og så kan I bare stå og kigge. Okay. Det var det første. Det næste sted, det er Wall Bridge, hvis I kender det. I skal herud, og så skal I stå her, og så skal I hoppe ind her. Her, og så kan I bare stå. Nu er jeg så lidt fanget herinde. Det er et meget godt sted, hvis I gerne vil stå camp. Her. Ingen vil rigtig lægge mærke til jer, men I kan nok, man kan se jeres hoved, eller man kan se jer nedefra. Men det er også de eneste steder. Og det sidste sted, okay. Det er out of map. Spring. Tak. Sådan der. I skal kravle op på lastbilen til jer, der slet ikke ved det her, selvom der alligevel er mange, der ved det. Så skal I stille jer her, og så skal I løbe, og så skal I hoppe her. Og så vil I lande på den kant her. Og så hopper I bare ud. Men jeres eneste chance for at komme ud derfra er at dø. Så og du kan ikke rigtig løbe den her vej. Sådan lidt mærkeligt, men lige meget. Ja, man kan få mange kilder. Ja, du kan få mange kills der, hvis du bare er heldig at komme nogen forbi. Nå. Det var det. Nå. Farvel YouTube. Hej.